nyhederne går efter at få skrevet lokal fodboldhistorie, når vi har afsluttet returkampen om bare 4 dage. Det her, det bliver et sindssygt intens program, Peter Graulund, der handler om drømmen om at komme op og drømmen om at undgå at ryge ned. Andersson, glemmerne indlæg, flat ind mod det bagerste område. Det var sådan, Randers scorede det første af deres mål senest mod Lyngby, sådan en såkaldt cutback-aflevering. Det her indlæg er samme variant. Andersson 1-0! Lyngby er bagud efter 20 minutter i Vendsyssel, hvor hjemmeholdet tager første stik i kampen om Superliga-billetten efter sommerferien. Fuldstændig uden motivation til at dække sin direkte modstander op. Det er ikke fordi, de ikke har fået advarslerne. Lukas Jensen har jo 2 angreb i træk slået det her skrå indlæg tilbage. Det der også kostede mål mod Randers, da de kom bagud 1-0, og nu er det det samme, der sker her i Hjørring. Adam Sørensen får en god bold, men kan ikke holde fat i den. Uha, nedfald til Mayron George! Den går via en målmand og lander snorende foran stregen og bliver sparket væk. Selvom Lukas Jensen er kommet til gode indlæg, en assist, han ikke lykkes med sit gennembrudsspil, og generelt i foråret han ikke lykkes med at være lige så god, som han var i efteråret, hvor han var en af klubbens allerbedste. Og med masser af mål og assist. Okude erobrer bolden, glemmer den mulighed til ham og til Andersson. Og en redning! Super refleks for Mikkel Andersen. Men det er også sløset og tjusket. Og så er Tauber, man ikke forventer den slags fra. Mikael Lump får en fin mulighed for et indlæg. Den kommer skråt tilbage til Schaller! Kæmpe redning af Nicolaj Flø! Og så kommer han altså herned og skaber den her enorme chance. Det er jo en gigant chance. Vi snakker 6-7 meter frit for mål. Og så må vi bare sige Flø med endnu en ekstrem vigtig redning. Pilum er der på benene igen. Og det er vigtigt for Vendsyssel, for lige nu der ligner det en forsvarsgang. Kæmpe fejl af Thomas Sørensen, der fuldstændig taber kasketten og efterlader sin holdkammerater med en 2-mod-2. Andersson med en god afslutning, så det ud til, men den får simpelthen ikke retning nok. Han forsøger, tænker jeg, at gå efter den fjerne krog. Begge bænke op og stå. Hele stadion er på tæerne. Slutfløjt fra Dagbjerg Burkhardt. Vendsyssel er halvdelen af vejen mod en sensationel oprykning til Alka Superligaen.